og sådan noget. Og så er du bare helt kold. Helt kold. Helt kold. Og sådan lækker. Og ikke noget med at brække dig. Ikke noget med at brække dig. Hvor er det guld, mand. Helt ærligt, Stella, hvor mange har du været sammen med i år? Jamen, 12! Nej, for der var så der på havnefesten! Hvad med Stella Hertz? Ja. Helt ærligt, Stella Hertz, det er sådan nogen, der leger biler ude på dagsbetaling. Ja. Jamen, jeg synes bare, det lød så godt, ikke? Stella Hvide, mand! Og så fandt jeg ud af, at jeg har været sammen med en spor. Det er ikke meget godt at slå dem ud i aften, hva'? Det er en dejlig film. Det er god. Så fandt jeg ud af, at jeg var sammen med en spor. Kan vi få en til?